Hej og velkommen til Color Thieves blog. I det her videoindlæg, der vil jeg gerne fortælle jer lidt om, hvordan man sådan finder sit publikum, og hvordan man sådan ligesom målretter sin søgning alt efter, hvad det er for en slags musik man laver, så man ligesom finder de rigtige folk. Og det har MySpace en rigtig fed løsning på. Det vil jeg gerne lige vise jer nu. Så jeg starter med at logge ind på vores MySpace. Og når jeg så logget ind her og kommet ind på min startside, som startsiden ser ud for alle, så har jeg den her menubar heroppe, og der går jeg ind i den, der hedder venner, og så går jeg ned i den, der hedder gennemse. Hvis jeg så trykker på den her gennemse, så kommer jeg nemlig ind, hvor jeg har mulighed for at finde folk, som jeg er potentielle lyttere, potentielle fans til min musik, hvis jeg er et nyopstartet band, eller jeg er et etableret band, som skal ud og have nogle flere lyttere. Det jeg kan gå ind her, det er, at jeg kigger først her, om det er mine venner eller fuldt netværk, og jeg skal være sikker på, at det er fuldt netværk, fordi så er det nemlig alle dem, som er lige nu, der er det så alle dem, der er i Danmark. Så herover i venstre side, så har jeg så muligheden for, hvad jeg ligesom søger efter, og det er det jeg snakkede om, man kan målrette sin søgning. Og så kan man sige, hvis jeg nu lavede en eller anden form for musik, hvor det var kvinder, jeg var ude efter, så kan jeg vælge kvinder, og jeg kan også vælge mænd, hvis det er det jeg er ude efter, eller jeg kan vælge begge. Men lige i det her tilfælde, der vil jeg gerne vælge kvinder, og så kan jeg så vælge fra 18, og 18 er det laveste, fordi man skal være myndig på de her sider her, før man kan få lov til at have en bruger, og så op til 35 for eksempel. Jeg kunne også vælge til 30. Det ved jeg, det er cirka den fra 18 til 30, det er cirka den aldersgruppe, der hører min musik. Og så har jeg så mulighed for her og vælge for eksempel hvilken land det skal være fra. Og det vil kunne så være, altså det kan være, hvis man er ude at spille i for eksempel i udlandet, så kan man vælge at målrette sin søgning, så man finder de folk, som er i udlandet, i stedet for at man sidder, er der folk fra nogle helt andre lande, som ikke har nogen mulighed for at komme til koncerter for eksempel. Så man kan også målrette det alt efter, hvad man skal bruge det til. Men nu kunne jeg for eksempel vælge Danmark, fordi jeg er fra Danmark, og så har jeg igen mulighed for at målrette det endnu mere, ved ligesom at vælge de her menuer her, hvor der er både er hovedstaden og Midtjylland og sådan nogle forskellige andre muligheder, jeg kan vælge. Og der vælger jeg så bare alle, fordi jeg vil bare gerne have alle dem, der er. Og der har jeg så igen mulighed for at vælge heroppe, der kan jeg avancere endnu mere. For eksempel kan jeg gå ind her på ryger. Jeg kan vælge, om det skal være ikke ryger. Jeg kan om de drikker, om det. Altså jeg kan vælge en masse ting fra, altså lige på den her søgning her, der har det ikke rigtig nogen betydning, men hvis nu det har nogen betydning for din søgning, så kan du gå ind og vælge det fra og på. Så jeg går tilbage her til grundlæggende, og så har jeg så valgt, at det skulle være Danmark, det skulle være alle folk, de skulle være fra 18 til 30 år, og det skulle være kvinder, og det er ligesom den målgruppe, som jeg har valgt. Og så siger jeg bare opdater, og så finder MySpace simpelthen alle de kvinder fra 18 til 30 år, der ligesom er på MySpace. Så det er sådan rimelig nemt. Og man kan sige, her der har du sådan set 3000, kan I se her. Der har man 3000 potentielle lyttere til ens musik. Og det er sådan set bare med at komme i gang med at adde dem. Sådan så man adder folk, det gør man ved at trykke herude i detalje. En lidt mere detaljeret visning, som gør, at man for eksempel her, der kan jeg tilføje til mine venner direkte, og det er sådan man gør på MySpace, at man ligesom adder nogle venner, som så går ind og hører ens musik, og så får man så noget positiv respons, hvis de synes musikken er fed, og så det man så kan håbe på, det er, at der ligesom bliver skabt sådan en mund til mund promovering af ens musik. Lige noget andet, som jeg også lige vil vise her, det er, at man kan vælge heroppe i højre hjørne senest logget på, eller opdateret for nyligt, eller ny på MySpace. Og der vil jeg sige, senest logget på, det er altså en af de fedeste, fordi at så ved man, det er folk, der bruger MySpace. Der er rigtig mange, der har profiler, men som aldrig er derinde, og så er det måske også bare dumt at adde dem. Så på den måde, find ud af, hvem er det, du vil ramme, ikke? Er det dem, der lige er logget på, eller hvordan er det? Men jeg vil så råde folk til at bruge den her senest logget på. Men sådan som man så adder folk, det er, at jeg kan gå ind her, og jeg kan få til venner med det samme. Og så laver MySpace sådan en lille ting til mig her, hvor jeg så har mulighed for at skrive for eksempel, lyt til mit
nye band, kunne jeg skrive til hende her, og en lille smiley. Og så har jeg sådan set været ude og sige til hende her, at prøv lige at lytte til det her. Hun kan lytte til det, og hun kan lade være. Det er op til hende. Men hvis jeg nu har gjort lidt mere ud af mig selv, eller har lavet et eller andet spændende, så eller skriver et eller andet sjovt, så hun måske får lyst til at komme ind, så har jeg mulighed for at få hende ind. Og hvis hun så synes musikken er fed, jamen, så kan hun promovere mig. Så det er rigtig, rigtig fedt. En fed måde at få venner og faktisk også potentielle kunder. Og der trykker jeg så bare direkte her, får jeg til venner, og så er hun bare en ven. Så, men det vil jeg ikke til at gøre nu, fordi det er sådan noget, I selv skal sidde og rode med. Men jeg vil sige, gå op i den her mere detaljerede visning, fordi så har man nemlig direkte muligheden for at få jer til venner med det samme. Og så går man bare igennem her, og så kører man bare på, og I kan se, der er 300 her. Og ja, så går man bare i gang. Så værsgo, det er til jer. Brug det. Få nogle folk ind på jeres sider, og skabe noget opmærksomhed om hvem I er og sådan noget. Fordi man kan ikke gå ud fra, at jeres lyttere finder jer. I er simpelthen nødt til at gå ud og finde jeres lyttere. Fordi det er ikke sådan, de bliver sure, fordi I går ud og siger, hey, prøv lige at lytte til det her. Det kan jo være, det beriger deres liv på en eller anden måde, at I har været ude og ligesom konfrontere dem med jeres musik. Så kom i gang med det og brug det. Det var det for den her gang. Jeg håber, I kunne bruge det. Ha' det godt.